Standarder er jo det, der er med til at give, at vi har en stor fleksibilitet og en stor frihed. Så egentlig så kan man sige, at standarder giver muligheden for frihed og for fleksibilitet. Men nu er DS1 standarder særligt inden for dagligvaresektoren, og det er vores logistikvirksomhed arbejder primært med FMCG-varer og dagligvarer, så har DS1-standarder haft stor betydning. Særligt har det været stor betydning for, at vi har kunnet levere en meget større kvalitet og meget større præcision. Vi har kunnet kommunikere meget mere enkelt og simpelt med vores kunder. Det er både leverandører og ud til retaileren. Og som det sidste, så har det skabt en stor fleksibilitet i vores organisation, fordi at vores folk kun skal lære én måde at arbejde på, nemlig ud fra DS1-standarder. Nu er dagligvarehandlen egentlig et sted, hvor DS1-standarder bliver brugt meget, men med det kendskab, jeg har inden for logistikken, så kan DS1-standarder blive implementeret meget stærkere i dagligvarehandlen. Og det gælder helt ude fra råvarer til fabrikkerne, og fra fabrikkerne ud til distributionscentrene og logistikcentrene, og ind i butikkerne, og til replacement ind i butikkerne. Så det største udfordring, som jeg ser i øjeblikket, DS1-organisationerne har, er at få implementeret standarderne, mere end at udvikle nye standarder.